Ej, jeg tror, jeg filmer nu. Ej, okay. Jeg kan ikke finde ud af at filme. Det er en optagelse. Ej, prøv at du filmer. Så bliver det bare siddende sådan der. Fuck, hvor er Det kunne være en god idé at trykke film. Yay! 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 Sort. Okay, stop. Hemmeligheder. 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 Du filmer. Ja! Jeg hader hende. Det der var lige en svamp. Hun siger, at mit hår ligner svamp. Hej, nu kommer I med i vores næste YouTube-video. Prøv lige vent. Sig hej til kameraet. Hvad? Sig hej. Nej, farvel. Ej, okay, du skulle sige hej. Og du slukker på den der nu. Ej, okay, hun er altså mærkelig. Ja, nu skal du hjem. Nej, Sandy tager ikke med. Hvad? Stor fede pikke, mand.